Fattigmandstapet blev det engang kaldt. Vægdekoration lavet med skabelontryk. En super enkel teknik, og vi starter nu. Jeg har sat en vandret og en lodret snor op. De markerer placeringen af den første skabelon, som jeg sætter fast på væggen med 4 stykker tape. Du undrer dig måske over, at nogle af formerne i skabelonen er standset ud, og andre bare tegnet op. Det er pasmærkerne, og de er guld værd, når et mønster skal gentages. Jeg bruger en god mat vægmaling, glans 0, fordi det giver en stærk farveintensitet. Ofte er farven lidt for tyk til skabelontryk, men så kan man blande lidt vand i. Med en pensel fordeler jeg noget farve på en glat plade i et ganske tyndt lag. Det gælder om at få farven jævnt fordelt på skumvalsen og over på skabelonen. Jeg trykker ikke særlig hårdt med valsen. Et tryk kun med valse kan give det her lette og luftige udtryk. Du kan også bruge en stump pensel, som du kører hen over valsetrykket. Se, nu er udtrykket mere skarpt og markant. Sådan kan jeg lide det. Nu kører det bare derudad. Jeg placerer hele tiden skabelonen i forhold til pasmærker og loddesnor. Uden pasmærkerne duer det ikke. Får du den malet over, så fjern farven med en klud. Brug noget tid på at placere pasmærkerne rigtigt. Okay, hvis nu ikke USAT Up havde stået og filmet, så havde jeg startet i nederste venstre hjørne og taget en hel række af gangen. Her er der brug for hokus pokus og lidt tape. Med let hånd lidt farve på med valsen. Tryk skabelonen godt ind mod væggen, når du arbejder med penslen. Trænger du til en midtvejspause, så vask din skabelon med for eksempel opvaskemiddel. Og så fortsætte med fornyet energi. I den øverste række bruger jeg kun halvdelen af skabelonen, så jeg vipper lige skabelonen rundt og taper den fast i loftet. Let, enkel og lige til. Et eksklusivt fattigmandstapet. Der er også en skabelon til dit projekt.